Nå, rensdyr, du har vundet min giveaway, og det er faktisk ikke første gang. Du er en, hvad er det, man siger, en heldig kartoffel? Ikke det, man siger? Jo, altid. Så det er faktisk tredje gang, du har vundet en af mine giveaways, som jeg har også lavet mange selvfølgelig. Og du deltager Ja. hver gang. Så, men der er ikke noget snyd. Peter, han er bare vundet igen. Han er bare... Bedre. du er bare bedre. Helt forgyldt. Du har vundet denne her Eidos Level Up Quest Pack. Så du kan komme 14 levels op i dag faktisk. Hvis du laver den. Jeg er på vej. Den er på vej til dig. Den er sendt. Sådan. Så er den sendt. Så skal du faktisk bare gå ind og ud. Så burde den være der. Yay. Så tillykke med det. Tak. Så jeg ved også, du deltager næste gang, jeg laver en giveaway. Det er jeg ikke i tvivl om. Så vi ses lige inde i spillet. Yeah. Så tillykke. Tak, tak. Hej, hej.